3. A og B. Jeg har oprettet en Google Plus gruppe til vores virtuelle undervisning i dag. I skulle gerne alle sammen have fået en invitation til gruppen. Hvis ikke I kan finde den, så skal I måske kigge ind i jeres Gmail, og så kigge under det, der hedder socialt netværk. Der skulle den gerne ligge. Men ellers så ligger der også et link til gruppen ude på Lectio. Jeg har herinde på gruppen skrevet en introduktion til det, vi skal lave i dag. Og det, vi skal lave i dag, det bygger på den lektie, I har læst om denotation og konnotation og semantiske felter i håndbog til dansk. Jeg har også lavet en tidsplan her. Og der kan I se her, som det allerførste punkt, der ligger den her video, som jeg er ved at lave her. Det næste punkt er opgave 1, 2, 3, 4, 5 og så videre. Og det I skal lægge mærke til med de her opgaver, som I skal lave, det er, at opgave 3, den er delt i 4. Der har jeg delt den ud på 4 forskellige. Opgaverne, dem kan I finde herovre i menuen herovre. Hvis vi klikker ind på opgave 1, så er det, der er nogen, der allerede har ved at lave noget på den, men det er en opgave i denotation og konnotationer, hvor I skal give et enkelt eksempel på en denotation og en konnotation, som I kan se, det allerede er gjort her. Og det skal I så uploade eller skrive ind her. Svaret på det spørgsmål skal I uploade eller skrive ind her, og det gælder for alle opgaverne, I skal gøre det. Opgave 2 handler om semantiske felter. Der er lidt beskrivelse til det, men ellers er det noget med, at I skal opbygge nogle semantiske felter ud fra følgende ord her. I kan selv læse det nærmere. Så er der opgave 3, hvor der er 4 forskellige, og hvor det kun er nogle elever, der skal lave hver enkelt. Her er opgave 3A, det er for eksempel Andreas, Anne, Karoline, Charlotte og Christoffer, der skal lave den. Og det går ud på, at man skal finde de semantiske felter i den vedhæftede tekst her, og skrive dem ind her under det her spørgsmål i den her opgave. Og det gælder for både 3B, 3C, 3D. De ligner lidt, det er bare andre tekster. Så er der opgave 4, hvor jeg gerne vil have til at give et bud på, hvad I kan bruge det her analyse af semantiske felter til. Og det skal I også skrive ind her. Og endelig opgave 5, hvor jeg gerne vil have til at komme med en vurdering af den her undervisningsform, om det var nemt at finde ud af osv. Og det er det, I skal lave til allersidste time. Jeg er online under hele lektionen selvfølgelig, og der kan I skrive spørgsmål ind her under spørgsmål. Hvis I har nogle spørgsmål, så svarer jeg på dem så hurtigt som muligt. Det kan også være, at jeg kommenterer på noget af det, I skriver ind. Det får vi lige se. Men så vil jeg skrive det ind som kommentar, der hvor jeg har skrevet det ind. Og jeg håber, at det bliver godt, at det er til at finde ud af, og at I får noget ud af det her virtuelle undervisning. Vi ses efter efterårsferien. God efterårsferie.